Mit navn er Kasper Jensen, og jeg kommer fra opgangsselskabet Døgnmosegård, som er et selvbestemmende opgangsselskab i Gladsaxe Kommune. Og det er lidt det, vi kommer til at fortælle lidt om, hvordan det er, og hvordan vores dagligdag er. Det var meget seje processer, og det gør jeg, fordi at jeg vil gerne selv være pædagog. Jeg vil gerne selv tage uddannelsen, men fandt ud af, at det boglige niveau, det var ikke godt nok til at tage uddannelsen. Så derfor så sad jeg med at tænke, kan jeg gøre noget for at bidrage til deres undervisning, og så på den måde stadig få en fod ind på døren. Jeg vil gerne fortælle min skolegang, fordi jeg startede jo som alle andre i folkeskole, 25 elever, børnehaveklassen, og jeg gik der 1 år. Jeg havde ikke lært noget. Jeg gik 2 år i børnehaveklasse. Jeg har stadig ikke lært noget. Så var jeg på specialskole for boglige svage. Og så først der skulle jeg til at lære, hvordan går man i skole, hvordan er man på skolen, og hvad er det, man skal lave sådan noget. Og det tog mig også rigtig lang tid at lære. Så det var først i 3. 4. klasse, jeg begyndte at lære det, man lærer i 1. klasse. Jeg hedder, og som sagt, også Kasper, men jeg bliver kaldt CC, fordi der er jo 3 af os, der hedder Kasper. Vi har fået lavet en lille film, som vi gerne vil starte med at vise. Det her, hvor vi bor, der møder I de 4 mennesker, som der er med i det her projekt. Og det er for at vise, hvad det er, vi skal snakke om, og hvordan det ser ud i fysiske rammer. Goddag og velkommen til min lejlighed. Kom indenfor og kig. Så kommer vi ind til min soveværelse, hvor jeg sover. Selvfølgelig. Og så har jeg min computer og min lille musikudstyr. Det var også sådan, vi var ude på de her oplæg, at der var rigtig mange af de her studenter, der spurgte, hvordan ser I ud? Hvordan bor I? Har I bare et værelse, eller har I et toilet, eller hvordan ser I ud rent fysisk? Hvor blandt andet, hvor jeg sidder og ser fjernsyn og spiller Wii. Og så fik jeg den idé, og så ville jeg lave sådan en film, så de kunne se, hvordan det ser ud. Og det var ligesom, det var på grund af efterspørgsel fra studerende. For mig handler det om at give de her studerende en oplevelse. Give dem noget med i tasken, som de kan tage med videre i deres uddannelse. Har I sådan en seksualvejleder tilknyttet der, hvor I er, eller snakker I sådan om seksualitet og kærlighed? Jeg kunne bare godt tænke mig at vide, hvad det har gjort, at I står her i dag. De her lejligheder, I har fået tilbudt, ligger de langt væk fra det bofællesskab, I bor i nu? Jeg har lidt spørgsmål til jeres musik der. For det første, så synes jeg bare, I her seje, altså. Og så tænker jeg, hvordan er det ligesom blevet til interesse? For mig er det vigtigt, at de studerende får det ud af det, som de skal bruge. Så hvis det er meget det samme, som de spørger om, og det er det, de har brug for, så er det, jeg vil svare på. Og Kasper og jeg, vi laver noget musik en gang imellem. Og det betyder, at vi har lavet en hel CD på 7 numre. Så det er jo helt fantastisk, at vi kan lave sådan noget. At man kommer ind og skal have et oplæg med alle de her elever. Det synes jeg er totalt udfordrende. Første gang vi var derude, der synes jeg, det var lidt skræmmende, at man tænkte, at der var 25 elever. Når man så først har prøvet det nogle par gange, så er der ikke noget, man tænker over, hvor meget der er. Jeg vil sige for mig, jeg føler ligesom, jeg har ansvar. Jeg har et produkt, jeg skal ud og præsentere. Det der kan presse mig mest, det er, hvis der er noget som teknikken, den ikke helt fungerer, eller der er et lille teknisk problem. Hvis så skal jeg bruge tid på at løse det, og så stod jeg hele tidsplanen. Og så er der noget andet, jeg er nødt til at forkorte lidt. Og så bliver jeg presset, fordi hvad er det så, jeg skal forkorte? For at holde standarden på mit selvoplæg.
Der er også mange, der i hvert fald har spurgt mig. Jeg ved ikke, om de har spurgt dig, men der er mange, der spørger, hvad har du en kæreste? Det er der mange, der har spurgt. Altså, jeg synes ikke, at der er nogen begrænsning på nogen måde, at man har et handicap. Og det er jo heller ikke noget, jeg ved ikke, om du gør det, men jeg tænker jo ikke over mit handicap hver eneste dag, når jeg er på arbejde. Eller er hjemme for den sags skyld. Der tænker jeg jo ikke over, at jeg fejler noget. Jeg synes, det er mega fedt at være med til at undervise inden for normalområdet, i stedet for bare at være inden for det specielle område. Vi er faktisk ude i en rigtig uddannelse og bidrager til undervisningen af de her mennesker, som skal ud være pædagoger. Det synes jeg er helt vildt fedt, at man er i stand til det. Jamen, Og det fedeste, det er vel også kvinderne. Der er en god dame ude. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak for i dag, og det har været en kæmpe fornøjelse at være, som altid. Det var det.